Hej YouTube, og nu er vi så gået i gang. Og jeg fandt et skyblock. Men vi lavede lige sådan en cobblestone generator eller ting. Lort. Jeg ved ikke hvad det er. Nå, men jeg kan. Men nu skal vi fandme passe på, at vi skal snart i gang med at få stallet det kiste for den kiste. Sådan. Nej, lad være. Eller du skal lige lave en træpickaxe. Og så skal du først lave en stenpickaxe bagefter. Kæft, jeg skal pisse. Tobias, skal du lige underholde YouTube egentlig? Okay. Okay, jeg skal fandme pisse. Jeg stiller mig op på crafting table, så kan folk se, hvad du laver. Værsgo, Levan. Tobias! Så lugter det. Vi har ikke nogen hakke mere. Så laver jeg den bare. Nu vil jeg gerne prøve, okay? Skulle du ikke pisse? Jeg holder lige inde lidt. For lige pludselig vil jeg ikke pisse. Yes. Ja. Jeg har en idé. Vi står Sådan der! vi står hernede i vandet, ikke også? Hvorfor ikke her, Lukas? Hvad? Hvorfor ikke her? Det er det, jeg prøver at lave. Lukas, hvorfor står jeg her? Nå, var det det, du prøvede at lave? Ja, jeg glemte bare lige, at der var en. Hey Lukas, put lige alt op i kisten. Lad os se, hvad vi har mistet. Nu skal jeg pisse. Okay, vi mistede ikke noget. Sådan. Og står du lige for at hakke cobblestone? Jeg glemmer det. Bare stille der. Hvad skal vi så lave nu? Skaffe os noget cobblestone. Okay. Taget der det kommer til at blive der, fordi... Derfor. Nej, jord! Du skal stå heroppe og få det. Du må ikke skubbe mig. Hvad er det, jeg skal skrive for egentlig at komme herover? Island. Faldt du der ned? Nej. Tilbage der. Nej, du må ikke lade. Nej! Nu var det godt. Sådan. Okay, bye. Vi skal også lave en evig vandkilde på et eller andet tidspunkt. Det kan vi næsten allerede. Det kan vi rent faktisk. Vi skal bare lige have plads til det. Kan man godt lave en evig vandkilde? Selvfølgelig. Ud af kun én bucket med vand. Vi har en til is, og vi samler med spanden, samler vi det her op. Laver vi en evig, så bruger spanden og tager noget fra evig vandkilden. Skal man ikke bruge 4 for at kunne lave en evig? Nej, man kan sætte det i 2 ender, så det bliver til 4. Tænk, jeg kun kan huske. Jeg kan kun huske den sidste billet. Okay, nu har vi noget med 50 dødt. Godt, og den der blok, den fjerner jeg.
Nej, der faldt en derovre. Kom her. Vi skal også lave sådan, at der kommer cobblestone 2 steder. Hvad? Vi skal også lave sådan, der kommer cobblestone 2 steder, så vi begge to kan. Nå, ja. Men det er nok lidt kedeligt for YouTube at stå og se mig stå og hakke. Det er derfor, jeg gav jobbet til dig. Du skulle pille. Så står jeg bare der for en cobblestone. Ja, Lukas, med en af mine andre venner, der er det, vi lavede sådan en her. Og han kunne lave sådan, at alle cobblestone, det bare blev ført lige ud. Og så når man minede en, så kom den der en til. Så det er tik, alting kørt lige ud. Og det havde endda kyllinger og køer. Og en monsterspawner. Og alt. Du havde simpelthen alt. Og Ja. dernede er vores cobblestone generelt. Skal vi så ikke bare bygge heroppe, Tobias? Så skal vi bare bygge platformen længere heroppe, ikke? Nej, her. Hvor? Det må du sidde og lege med. Hvorfor er jeg ikke heroppe? Spørg bare. Tobias! Du må ikke lege med lava. Ikke deroppe. Jeg tror bare, jeg planter det lidt selv. Hvorfor er jeg ikke heroppe, Tobias? Gør vi bare ikke. Vi får mere jord ud. Ja, mere jord. Vi kan bare hakke alt jord, og så bare skifte ud med cobblestone i stedet for. Skal vi gøre det? Jeg er ikke med at hakke alt jorden. Men for mig stod du ude i luften. Pas på, du må ikke hakke nedad. Du må ikke falde, min lille ven. Der er ikke et øje at se. Hvad? En sky, den vil jeg røre. Scheisse. Jeg vil ind igen. Det er farligt at stå så tæt på sin undergang. Det skal være dernede. Get det op, så får man et eller andet, sådan der. Skal den så bygges hernede? Må jeg så godt blive videre hernede? Ja, her. Okay, godt. Fly dig. Den har været cobblestone. Nå, jeg står og vente dernede. Lol. Hvad med hak mit? Jeg har med cobblestone. Må jeg lige få alt det cobblestone, du har? Nej, det skal jeg også svært at bruge. Lad mig se, hvor meget skal jeg bruge. Ikke så meget mere. Shit, det regner. Det var da godt. Nej. Det er godt, vi har lavet det der tag der, for så begynder det ikke at larme så meget. Er det ikke rigtigt? Tag. Ja, tag på lavaet. Og plus så falder vi ikke så nemt i. Sidste episode, der faldt jeg jo i 100 gange eller noget. Sidste episode. Nej, ja. Kan vi godt falde det. Sidste sæson. Sidste sæson. Nej! Okay, må jeg godt plante et træ lige her? En tak længere væk. Det kan jeg ikke. Jeg har ikke med kobbel. Har vi noget kobbel deroppe? Ja, det havde vi. Yay, vi har nok til en tak længere væk. Nå, sådan der. Og så skal den til det her. Okay. Og så jord. Og så en sten der. Og så der. Tror du ikke, det bliver et smukt træ? Altså, de bruger et stykke. Haps. Mange tak. Jeg tager kis. Nå, hvis den falder, så bliver det galt. Hvad jeg står på? Står på cobblestone. Jamen, der er en kiste i vejen. Du står stadig med noget cobblestone. Nå, den fik jeg. Hvor skal den stå henne? Bare lidt langt væk. Lidt væk fra. Herovre. Hvor træet kommer til at være. Jamen. Ja, ja, det er verdens perfekte sted lige her, ikke? Jo, vi kommer til at bygge et hus.
Ja, fordi jeg gider fandme ikke være ude og regne ved, at mit tøj bliver tørt. Nej, mit tøj bliver vådt. Jeg kan huske, da jeg var så tæt på at falde ud i vores Minecraft-episoder. Fuck, allerede 10 minutter. Shit, den er lang og hurtig, mand. Går det ikke hurtigt, Tobias? Jo. Er 10 minutter, er det langt? Nej, jeg kan også... jeg ved ikke, hvordan, men det må mine seere derude godt lige sige til mig. Jeg har et spørgsmål til jer. Måske skal vi lave den der rutine, dagens spørgsmål. Skal vi lave det? Okay, fint. Det gør vi. Hvor har du det? Så, men det kommer i næste episode. Ja. Hvis I ved, hvordan... det var ikke det. Jo, dagens spørgsmål for mig. Woohoo! Hvis I ved, hvordan man gør sådan, man kan optage lige så længe man vil, så må så skal jeg skrive det dernede. I må gerne skrive det dernede. I skal ikke for helvede. Ej, det er så en Vi skal. dernede, okay? Til side. Måske er det, jeg belønner den, som der kommenterer det først. Måske. Med hvad? Okay, vi kan også lave sådan noget spørg Lukas. Ikke? Okay, det gør vi. Vi laver noget spørg Lukas. Hvis I er interesseret i at deltage, så går jeg ind på min Facebook, den kommer dernede, og så hver evig eneste uge, så går jeg ind og kigger, og så der var lige dagens spørgsmål med alle dem der er. Og jeg tager kun... Hvor mange synes du, jeg skal tage, Tobias? Tage hvad? Hvor mange spørgsmål synes du, jeg skal tage? Vi tager så mange, vi kan nå. Okay, det var rigtig dejligt. Og jeg vil også meget gerne dele mine videoer. Det vil være verdens dejligste. Så jeg bliver bare verdens sygeste dreng. Fordi nu er jeg jo startet op igen. Bedre mik. Lidt. Lort. Jeg fik sådan til det gang. Det lyder ligesom en YouTuber. Jeg lyder som en YouTuber. Sorry. Ja, Det gør. Gør jeg? Ja. Tak. Ja. Ikke den stemme. Nej, ikke min stemme, men tak. Nå. Ja, så er det ved at sige bye bye. Kan du sige farvel til YouTube? Niks. Sig så farvel. Hej så farvel. Yeah. Sig farvel. Farvel. Nu. Tak. Farvel YouTube. Vi ses i næste episode. Farvel. Det er sandt.